Jeg synes, det var meget tydeligt her med Chris Christoffersen. Så de spiller størrelser, han spiller overfor. Oh. Thomas Lærke åbner ballen. Bakker, step back, træer, anden træer til Bakken Bærs. 8-2, og så bliver de brændt igen. Fuldstændig åbent. Lærke. Så er man ikke bag. En af de helt unge spillere fra Leiden, der her scorer. Ingenting. Iversen rebounder til gengæld her. Og så er det afsted. Kapløb med Schachner. Lærke, hangtime og 12 point nu. Bakken Bærs i spidsen. Cunningham skaber sit eget skud og scorer. Presset skud ud. Lærke. Oj! Det er godt forsvar. Gennarsi kommer tilbage. Hørte han sagde, at de var tilfredse med de skud, de har taget her, hvor Thomas Lærke blokker på Comfey. De var 2-9 bag trepointslinjen. Her hvor Thomas Lærke rammer en træer, og det er selvfølgelig gæsterne fra Leiden. Vi ser nu, hvor langt ude Leiden de modtager bolden i deres angreb. Cunningham spinner. Forhåndsscoring, det gør han. Spinner rundt og ligger den i med venstre hånden. Endnu en gang and one spil. Endnu en gang er det Cunningham. 2 point. Hvis man skal kunne gøre noget mod ham. Silas til Chris Christoffersen. Og Bakken Bærs tilbage i spidsen med 8. Og det er også lækkert. Faktisk en rigtig, rigtig god detalje. Udover nu. Conrad! Ned igennem midten, Jason Conrad. Andreas Jakobsen har skudt sig varm på straffekastlinjen, og her har vi ham. Første træer i dag. Og det er direkte i hænderne på De Hong. Som tager den afsted. Og så har vi den flyvende hollænder. Dunker 2 point i kurven. At de vandt den første kamp med 1 point. Og jeg smider den igen væk. De Hong afsted på ny, og endnu en gang kaster han den altså ned. Jeg skal love for, han er klar. Han er lige nok. Og Jakobsen sjæler den afsted, Andreas Jakobsen. Anden Andreas Jakobsen, 2 point. Det var klart i undertal. Iversen stjæler. Ej, det gør han ikke. Tæt på at stjæle den, og Døjnker, 2 point. Ind til Iversen, rundt til højre hånd. Kom så, Iversen. Ej, han kommer med venstre hånd, Nikolaj Iversen. 2 point. Step back. Træer. Chris Christoffersen følger op. 2 point. Der er 5 sekunder tilbage. Brænder det andet. Iversen skal afslutte. Afslut. Nej. 81-79 bliver det. Et 2-points nederlag. Endnu et 2-points nederlag.